i Østtyskland er i meget dårlig stand. Det går virkelig hårdt ud over biler og andet materiel. Den kraftige røg fra brunkullene kommer fra husenes skorstene. Den lægger sig som en tyk tåge over landet. I det hele taget er landet godt nedslidt og har brug for en hjælpende hånd. For 40 år siden samlede KTS et hold teknikere til briefing i mødelokalet Siloen på Teglholmen. De 42 teknikere havde meldt sig frivilligt til en udstationering i det tidligere Østtyskland. Nu skulle de klædes på til opgaven, de skulle vide, hvad der skulle foregå og hvordan de kunne forvente forholdene ville være. Historien startede med en henvendelse fra Siemens, det tyske telefonselskab. De havde brug for hjælp til at få telefonsystemet i den østlige del op på vestlig standard. De bad om 60 mand. KTS kunne stille med hovedparten. Resten kom fra Fynstelefon og Jystelefon. Der vil rigtig vise dem derhjemme, hvor hårdt den lyde, han kan arbejde, hva'? Jeg tror ikke, jeg skulle filme, og så graver du. Det kunne da godt være. Opgaven gik ud på at rejse telefonmaster og trække telefonkabler. Journalist Jens Navntofte fortalte om forholdene i Østtyskland. Efter murens fald havde der været store omvæltninger, og landet var fattigt. Østtyskerne er et ydmygt folk, og mange af dem følte sig nærmest som tredjerangsborgere i forhold til de vesttyskere, der tromlede ind over grænsen i deres store Mercedeser. Men i forhold til de danske teknikere, der så han ikke nogen problemer. Han var sikker på, at de ville blive modtaget rigtig godt som danskere og som gode håndværkere, der kom for at løse en opgave, som østtyskerne ikke selv kunne. Opgaven med at rejse telefonmaster med stanglinjer er noget anderledes end det, teknikerne var vant til fra Danmark. Det er mange år siden, vi holdt op med at have luftlinjer her. Men i Tyskland, der gjorde man det stadig på den måde. Det er ned, og så lå tre om på den her. Hvad fanden for? Teknikerne blev delt op i hold og arbejdede forskellige steder i landet. De blev indlogeret i lejlighedskomplekser, autocampere, pensionater og lignende. Spring af! Der Europäischen Weltraumorganisation ESA.
Der 50-jährige Mermold will im Spacelab-Labor wissenschaftliche Experimente durchführen. An Bord sind Weizen, Hafenkämpfige, Lymphenwürze, Schöpfe, Bakterien, Froscheier. Blockiert weiterhin alle. Kein Wieser, war ein Kein. Naja. Autobahn A9 Berlin Richtung Stadt. Ja.